Frans. Hej Mathias. Hvad er sket med sætter? Ja, jeg tør næsten ikke, sige det, men en tur til Frederikshavn, det er... Den er godt nok blevet insektsplattet. Ja, det er den. Den er hårdt ramt. Ja, nå, vi skal prøve at se, om vi ikke kan få det fjernet på en hurtig og nem måde. Og i dag der har vi egentlig lidt af en afsløring med, fordi vi skal faktisk kigge på den bedste insektfjerner, som der findes på markedet, som du ikke må bruge til din bil. Nå, den bedste insektfjerner, der findes på markedet, som du ikke må bruge på din bil. Hvorfor så lave sådan en video her? Det er jo egentlig lidt, fordi vi vil jo egentlig gerne vise, hvad noget af vores kraftige kemi kan, og så er det jo egentlig op til jer derude at vurdere, om det er noget, som I vil bruge på jeres egen bil. Det er jo ikke os, der skal bestemme det. I skal have lov til at vide mulighederne. Og hvis man har en bil, hvor man, jeg vil sige, ikke går så meget op i, at ens lak forsegler og sådan noget der, og den skal holde 20 år, men man putter noget på løbende, jamen, så må man jo egentlig godt bruge lidt kraftigere kemi til at rengøre bilen med. Og det er egentlig lidt det, vi skal kigge på i dag, hvordan vi får fjernet sådan en mængde insekter, som vi har på din bil i dag også. Så Mathias, det du siger, det er, at hvis jeg bruger en helt almindelig insektfjerner, som vi har i shoppen, så kan man sige, så er den sikker at bruge uanset. Så vil den selvfølgelig langt hen efter typen. Vi har nogle insektfjerner i koncentrat, som man bør blande efter et bestemt forhold. Og blander man efter det, jamen, så vil den være sikker mod den forsegling, man har, om det er en lakforsegler, coating, whatever. Og vi har selvfølgelig nogle færdigblandede produkter, som der er det. Men produktet her, jamen, det er i en helt anden liga. Okay. Vi har snakket en lille bitte smule om de her trafikfilmsfjernere. Og det, der er med produktet her, Traffic Film Remover fra Autoglans, det er, at det er et høj pH-værdi produkt. Så det er noget, som der er lavet til at virkelig kunne fjerne snavs. Og det kan det også selv i ret lave koncentrationer. Så det vil sige, at sådan en 1 liter her, hvis man blander den 1-10 for eksempel, så får man faktisk en ret kraftig blanding. For eksempel en ret kraftig insektfjerner. Og sådan lige på stående fod, der koster sådan en liter her, den koster 117 kroner. Så jeg vil faktisk sige, at man kan lave 10 liter ret kraftig insektfjerner for 117 kroner. Så det er samtidig også ekstremt billig måde at lave en kraftig insektfjerner på. Og det er jo klart nok, jamen, blander du den i, lad os sige, 1-10, som vi viser i dag, og prøver hjemme på din egen bil og ser, at der er rigeligt med rensekraft, så kan man jo selvfølgelig godt prøve at dosere produktet lidt mere ned op. Ja, I ved, hvad jeg mener. Blande noget mere vand til, ja. til mindre kemi, og så prøve så den vej frem, og så får man så, jeg vil sige, endnu billigere produkt for pengene. Og det er jo klart nok, jamen, på et eller andet tidspunkt, så når man jo selvfølgelig også en eller anden grænse, hvor at produktet her, det er, eller potentielt i hvert fald, er lige så sikker at bruge som en traditionel insektfjerner, fordi at det er fortyndet så meget ned. Så, men i videoen her, jamen, der er det mere for at også vise, jamen, hvad er kraften af sådan et produkt, som sådan en bil her, som din ser ud nu her. Mathias, kan man bruge det rent, det her produkt, uden at blande op? I princippet kan du godt det. Altså, det er pH 14, så det højeste på pH-skalaen. Men det har også nogle stoffer i sig, som der kan være let ætsende. Så vi anbefaler ikke, at man eksperimenterer med at bruge det rent. Det er det for farligt ved. Det kan lave stænger og affarve sådan nogle krom og plast og sådan nogle ting her. Ja, okay. Så man kan jo sige, også i forhold til overskriften på videoen, det er jo et produkt, som man skal være en lille smule mere forsigtig med, end de traditionelle produkter. Men for at være ærlig, vi har også nogen, som der køber en insektfjerner en gang imellem, og så siger til dem, det er ikke kraftigt nok, jeg vil gerne have noget, der er stærkere. Okay, så er det den her, du skal. Og ellers så kan man sige, at det produkt, Traffic Film Remover, det er typisk noget, som vores professionelle kunder, de køber og bruger. Ja, det er som udgangspunkt er det jo et professionelt produkt, men ja. Vi har gjort de her professionelle produkter tilgængelige for alle. Så du kan godt lege med den her kemi
hvis det er, du bare ved, hvordan du skal bruge det. Så ja, det er det, du kan lære lidt om i videoen her. Lad os se, hvordan vi gør. Ja. Nå, allerførst sprayflask. Og når du blander den her type kemi her, så vælg enten vores kemiresistente sprayflaske eller den her fra IK. Det er den, som der hedder Multi-TR1. Og det er vigtigt, at du vælger den her type flaske her, fordi det er de type flasker, der kan holde til den her type kemi her. Nu blander jeg den i 1-10, og på IK'eren her, der er millilitermål, så jeg kan se, hvor meget kemi der er, jeg putter i. Så jeg fylder lige i, sådan så jeg lige kan se her, at den titter op fra bunden her. Sådan der. Og så fylder jeg den simpelthen resten op med vand. Ja. Sådan der. Så har jeg blandet min TFR i 1-10, og så kan jeg egentlig gå i gang med at bruge den. Vigtigt, vi påfører den på en afkølet overflade i skygge. Det her, det må ikke tørre ind. Okay. Så regel nummer 1. Og så er det sådan set bare at påføre derudaf. Ja. Og skal vi lave en 50-50? Ja, det kan vi godt prøve. Ja. Så den ene halvdel bare med... Ja, men jeg tænker ikke, vi putter noget... Højtryk, ja, bare højtryk og sådan. Ja, ja, og så den anden andel, der, yes, der putter vi den her på. Så jeg tænker, hvis vi tager venstre side her, Anders, så putter den på. Det er sådan en traditionel insektfjerner, Mathias. Der kan man jo se, at den begynder at opløse. Ja, okay. Og, egentlig og det, også, det kan man så også se her. Det kan du også se her, hvordan den går i gang, ikke? Jo. Nu sagde du lige, at man skulle være forsigtig med kromlister, men du skyder stadig hen over den, kan jeg sige. Ja, altså jeg sprayer det på, men jeg lader det ikke tørre på. Nej. Hvad med lygter og sådan noget? Det må man det også kan du også sagtens bruge det på. Produktet er jo som sådan udviklet til at kunne fjerne en masse snavs så hurtigt som overhovedet muligt. Ja. Så det er det, der ligesom er humlen i det. Du kan se her, hvordan den virkelig arbejder for at opløse insekterne. Ja, det kan man se. Ja. Hvor længe skal det sidde? Jamen altså, jeg vil sige, normalt så plejer jeg at sige det der med, at produktet det skal sidde så lang tid som muligt, uden at det tørrer ud, men det vil jeg faktisk ikke sige i det her tilfælde her. Nu står vi her indenfor. Overfladen den er afkølet, så bilen har faktisk holdt udenfor, og vi lige kørt den indenfor. Så måske sådan lige til den lidt farlige side, så vi vil faktisk allerede starte med at spule den af nu her. Man kan selvfølgelig godt lægge sin skum ud over, sin forvaskeskum, som vi har vist nogle gange, men altså stadigvæk, jeg vil anbefale, at man er sådan rimelig hurtig over den. Yes. Skal vi starte med den side, hvor vi ikke har puttet noget på, Anders? Ja, lad os gøre det. Hvis jeg starter heroppe i toppen her. Ja. Det sidder fast. Se, der sker faktisk ikke rigtig noget, vel? Ja, så det kan godt være nogle af de lidt større, kan man sige, partikler måske forsvandt. Men, ja, de løssidende der forsvinder nok ikke også, ikke? Men ellers så sker der ikke noget. Så kan vi gå herover. Det er lidt noget andet, Mathias. Det er lidt noget andet, og jeg tænker også, at resultatet det siger sig selv, at der er virkelig smæk på. Og nu det her, det var jo bare 1-10. Ja. Og det er jo også det der lidt gør det der med, at jeg siger jo ikke, at når I har set den her video her, så skal I aldrig mere gå ud og købe en insektfjerner. Men hvis du er typen, som der bare gerne vil have, at der skal være fuld smæk på, jamen, så kunne du overveje og prøve at lege lidt med sådan en trafikfilmsfjerner her som TFR. Mathias, nu havde jeg jo noget lakforsegling på, noget Canon Coat foran her. Ja. Har det taget skade af den her behandling? Ja, altså den her type produkter her vil kunne degradere
sådan nogle typer af lakforsegler og coatings for den sags skyld. Altså, det er jo ikke fordi, du bruger det én gang i det her blandingsforhold her, at det vil være væk med det samme. Men det vil degradere forseglingen hurtigere, end hvis du brugt nogle, hvad skal man sige, dedikerede insektfjerner til, okay, til formålet. Så det skal man simpelthen bare være opmærksom på. Men altså, hvis du er typen, som der egentlig bare gerne vil have dem hurtigt væk, og du bruger en, lad os sige, en vådforsegler bagefter som Aquaseal eller Canon Coat, som du selv nævner, jamen, så er det her, det er jo en nem, hurtig og effektiv måde at komme af med rigtig mange, ja, insekter, men for den sags skyld også snavs på bilen, hvis man ønsker det. Ja. Kan jeg bruge den på nogle af de fugleklatter, der sidder rundt omkring også? Ja, det kan du sagtens. Ja. Skal vi lige gøre det også? Ja, men lad os prøve. Ja. Ja, der er jo heroppe på taget, Mathias. Ja, er det noget, der har siddet lang tid? Ja, det har nok siddet 2-3 uger, tror jeg. Puh, her, Anders, det ved du godt, er det for lang tid? Jeg ved godt, hvad jeg siger om sådan noget, ikke? Du kan se her lige så snart, at produktet det kommer på, ikke? Man kan også se, hvordan den, ja, altså virkelig, hvordan den skifter farve. Men det var også over, skaber næsten sådan en helt hvid ring rundt om os. Ja, altså den er virkelig, virkelig kraftig, og det er jo også, altså i sin rene form, altså der er den jo også lidt ætsende, ja, så det er jo noget, man skal passe lidt på. Jeg vil faktisk sige, nogle af de her, ikke også, ikke? Nu tager jeg bare lige og, kan se, tog jeg lige på en stråling. Ja. Nu ser man den herovre. Bare i det her side, der er et lille øjeblik, ikke? Så kan jeg nærmest sådan tage det bare med strålen, ja, fra produktet, ikke? Så altså, der er altså virkelig, hug på. Og det samme hernede, jeg kan lige starte med lige at tynde den lidt op her. Så tager jeg lige går på en stråle. Ja, så der er kun en ganske lille bitte smule, der sidder tilbage. Ja. Oh, sådan der. Jeg tror ikke, man måtte huske den med fingeren. Det må man ikke, men det var egentlig bare lige for at vise, hvor meget hook der, ja, der egentlig er på her. Yes. Nå, hvad siger du? Tør du gå ud og investere i at prøve sådan en trafikfilmfjerner til fjernelse af insekter? Det glæder vi os til at høre dig. Skriv gerne din kommentar hernede i kommentarfeltet, hvordan, ja, du fjerner insekter på din bil. Bruger du en traditionel insektfjerner, eller bruger du nogle af de her trafikfilmfjerner her, som du kan blande op, og som du kan se her, er ekstremt effektive. Tak fordi du kiggede med i videoen her, og vi ses i den næste. Hej.